Det næste, vi skal til at lave nu her, jeg skal til at træne med Kiddo, det er, hvor hun finder på og er kreativ, uden der er en genstand. Vi har lige lavet den med papkassen, hvor hun skulle finde på nogle forskellige ting at lave med papkassen, hvor jeg klikkede og belønnede hende for at være kreativ og for at være spontan. Det vil sige, alt hvor hun overhovedet kunne finde på at gøre med papkassen, det klikkede jeg og belønnede hende for. Det næste trin i den, det er, at hundene kan finde på at lave ting, selvom der ikke er noget at interagere med. Til at starte med, der vil man klikke og belønne for alt, hvad hundene gør. Det vil sige, hvis hunden slikker sig om snuden, drejer hovedet, snuser jorden, alt hvad den overhovedet finder på at gøre forskellige ting, det klikker I og belønner for. Også selvom I tænker, det var da vist ikke helt bevidst. Skidt pyt. For at hunden skal lære, at dens adfærd kan føre til en belønning, så bliver vi nødt til at lære dem det. Hvis du, at det er et hoveddrej, det er fantastisk. Alt hvad du overhovedet kan finde på at gøre, får du klik og belønning for. Når hundene begynder at forstå systemet, så vil I se, at hundene begynder at tænke bevidst, var det det her? Eller var det poten? Så hunden lige begynder at interagere med jer og finde på ting. Jeg vil prøve at træne det med Kiddo, så I kan se, hvordan det kan se ud. Hun har trænet det før, så men hun prøver sig også frem og prøver at finde på alle mulige mærkelige ting. Nogle af de ting, hun tilbyder nu her, som I vil se, det er garanteret færdige øvelser, og andet er noget, hun selv finder på. Så lad os prøve at se, hvad hun kan finde på. Jeg har et lille signal til hende, som betyder, at det er det, vi skal til at træne, som hedder, hvad kan du? Så nu vil jeg se her, hvad der sker. Hvad kan du? Hvad kan du? Hun laver et lille hop, det klikker og belønner for. Igen, der har jeg kun 10-15 godbidder for at holde stationen kort. Hun ligger så ned, det vil jeg klikke og belønne hende for. Går lidt tilbage, sætter sig og går videre igen. Hun lægger hovedet ned. Jeg klikker også og belønner hende for. Jeg kaster godbidderne for at få hende ud af position, så hun kan tilbyde noget nyt. Den har hun lavet. Så går hun op i en sæt. Det får hun noget for. Hun laver et lille hop. Jeg klikker og belønner hende for. Jeg klikker og belønner hende for at gå hen mod mig. Jeg klikker og belønner hende for at bakke. Så laver hun en hoveddrej. Det klikker og belønner hende for. Så laver hun en sidelandshop. Det vil jeg klikke og belønne hende for. Laver hun en side og hoveddrej igen. Lægger sig ned, det får hun også en klik for. Fordi det er et stykke tid siden hun har lavet den. Nu vil jeg ikke give den igen. Så hun vil sætte den igen over et hoveddrej. Så klikker og belønner hende for. Og bakke. Super, så vil jeg slutte den der. Jeg synes hun var rigtig dygtig, hun fandt på lidt forskellige ting. Så slut. Det var det. Så, men prøv jer frem derhjemme. Det er ikke sikkert, at jeres hunde vil finde på så meget til at starte med. Men start i det små og klik og beløn for alt, hvad de overhovedet gør. Som vi netop så her, der er nogle af tingene, som Kiddo selv har fundet på, og noget af det, for eksempel, hvor hun ligger sig ned og sætter sig op, det er noget, jeg specifikt har trænet hende til, men som hun begynder at tænke nu her. Måske kan jeg prøve at byde ind med det, og se om det giver noget. Hvis jeg stod op, ville hun helt sikkert tilbyde at gå i plads, eller gøre nogle af de andre lydøvelser, jeg træner rigtig meget med hende. Men fordi jeg sætter mig ned, så er der ligesom en masse muligheder, hun ikke kan tilbyde med mig, som hvis jeg stod op. Så prøv jeg lidt frem, og se, hvad I får ud af det. Jeg synes, det er rigtig sjovt, og det er jeg ret sikker på, at I også synes. Hej igen.